trying to be what you not, you overshot. You got a little ambitious, a little big for your brain. Det vil gøre lige nu. Det er, jeg har to biler, som jeg skal have taget billeder af. Og så vil jeg lægge dem ind og prøve at se, om vi kan sælge dem. Og så bagefter det, så vil jeg prøve at se, om jeg kan få nogle tatoveringer. Hvad fuck skete der lige der, mand? Drift Ho. Den skal jeg have solgt. Skal du sælge den? Ja, det skal jeg. Vil du købe den? Hvad koster det? Jamen altså, bilen fra ny af koster 3.000. Og den der, den har fået tun, eller turbo hedder det. Og så kan du se alt det andet, der er blevet ændret. Jeg tror, jeg skal have den hen til tuneren lige og tjekke den en gang, hvad der egentlig er på. Hvad vil du give? Altså, det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald ikke råd til den nu. Ej, okay. Det er i orden. Lad os lige prøve at teste det herinde. Om det kan style. Ej, det vil gerne. Den vil gerne. Ikke noget armor, ikke noget brakes. Hvorfor er du bare op på noget dødt horn? Engine 2. Ja, men jeg er lige ved at teste, hvad der er på den her. Nå jo. Suspension, det er det heller ikke. Det gjorde mig og Jack i går, så dansede vi bare lidt til dødt horn. Transmission 2. Ja. Hvem er ham, der kører den røde derude? Den røde? Ham med rød lys under, eller hvad? Eller jeg ved ikke, hvad han havde. Han var sådan, den der var sådan metallic rød udenpå. Det er en, der hedder Lukas. Det vil jeg. Hvad der? Bare lige snakke med ham hurtigt. Nå, er noget dårlig opførsel, eller hvordan? Den hedder Picador til 3000, okay. Picador. Vel en dør. Jeg har skrevet Picador med turbo og transmission opgradering. Udover det har den fået grøn lakering, grøn neon, ny fælge, andet horn og blå nummerplade. 4000. Jamen, så kører vi op og henter den anden. Nej, ved du, jeg kunne faktisk lige så godt se, hvad den anden den hedder. Den anden, det er sådan en, som jeg personligt synes, der er grim. Den koster 35.000 fra ny af. Det er sådan en tag her. Ja, den er ikke så køn. Lad os prøve at sælge den. En brawler hed den. Brawler? Hello. Hjælper du en med at tune? Jo, jeg er allerede nede på tune. Fedt, mand. Er der neonlys på den her? Det kan jeg ikke se. Vi prøver lige at køre herind. Der er ikke neonlys på. Så vasker vi den lige, og så drar vi et billede. Det lyder ikke som en formidabel idé. Hallo? Jack, er du der? Ja, ja. Hvor er du henne? Hvor befinder du henne i byen? Jeg er henne ved tuneren. Armor, ikke opgraderet brakes. Level 3 brakes. Level 3 brakes. Engine 2. Jeg tror, det er standard derovre. Suspension, transmission, turbo. Og ellers så er der vel et andet horn. Ja, så er der anden lakering. Tonede ruder der også. Nå, men så tror jeg, Mikkel, han har kigget på nogle tatoveringer. Skal du med? Okay. Skal du? Jeg er nødt til bilfolderen. Eller hvor er du hen? Ved garagen kan vi mødes. Jeg skal lige hen med den her bil. Hvad fuck mener han? Han stopper mig lige igen for ingenting. De efter, jeg må høre nu Kasper igen. Du kan bare lige holde ind, hvis det er. Ja. Hør det op. Vi skal efter Jens igen. Vi må høre nu Kasper igen. Hvor er du henne af? Hold lige krydset her. Du kan nok høre mig. Ja. Du kører på cykel. Ja. Min cykel. Og så kører du lige op i røven af ham der, Armand. Nej, jeg gjorde sgu dig! Du er da væltet. Det var mig. Ja, jeg væltet. Men det var fordi, jeg har kørt for meget. Du så ikke noget? Nej. Men du vil også bare gerne have sådan der en, man kan se, ikke? Wow! Prøv lige at se der! Kasper, han står kraftedet med halv nøgen. Ulala. Prøv lige at se sådan en lækker fyr. Ja, det er ikke tit, man ser sådan en som mig, hva'? Hvordan har du fået den hue på? Jeg skal gerne have nogen på. Ulala, det er lige shike der, hva? Fuck, det er billigt. Jeg skal have en Illuminati. Er det ikke noget med, at man kun kan have 5? Jo. Jeg ved ikke. Kæft, man. Så står der to lækre fyre der uden tøj på. Hold det op. Nej. Det er business. Du må ikke se det. Skal jeg have den der Illuminati? Lad være med at skubbe en ud. Det er, hvis man bliver slubbet ud, skal man stå med stok. Er du stok? Jeg kan jo ikke se mig selv eller noget. Åh, oh, for helvede. Fordi ham der idioten der skubber mig ud. Okay, skal jeg lige skubbe dig væk? Skal jeg skubbe dig ind igen eller hvad? Prøv at se om du kan. Bare prøv at skubbe mig. Jeg kan ingenting, der Steffen. Det er svært at ramme dig, fordi du står lige sådan et dumt sted. Skal jeg have sådan en...
Så nu mursten på hånden. Ja, så er der en tilbage. En tattoo tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tør det. En tattoo tilbage. Se lige mig, mand. Du har fået en flot 100 kroner sæde bag i. Ja. Nej, 100 dollar sæde lavet nu er. Ja, det var faktisk ikke det, jeg ville have. Jeg ville have sådan en, hvad han hedder, Hitman. Sådan et, sådan en stregkode. Ja. Det kan godt være, at det her det er bedre måske. Det passer mere til mig. Ja. Den er volddrengerøv. Ja, den er. Var det på en tur? Tur, hvor det koster 55.000, mand. Jeg prøver lige du har lukket. Altså, jeg tænkte lidt, at jeg skal større engine eller turbo. Men større engine koster 60. Og jeg hæver sgu de penge. Jeg skal også have andre fælge på. Jeg har fundet nogen, der er hot. Vil du gerne opgradere min bil lige om lidt? Det kan jeg da godt. Jeg har allerede penge på mig, så skal jeg bare give dig en regning bagefter. Jeg tror ikke, du har nok penge, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvad tror du, det koster? Sådan omkring 60.000. Det svarer han slet ikke på. Jamen, hvis du lige gider tune den for mig. Ej, jeg giver dig lige penge først her. Ja, det er en god idé. Jeg har kun 1.400 tilbage af dem der Elias eller Lukas, hvad han nu hedder. Ja, men kan du ikke lige prøve at regne det sammen? Hvad det koster? Hvad koster det? Jamen, jeg skal have turbo. Det koster 55.000, mener jeg det er. Så skal jeg have nogle andre fælge på. Hallo far. Ja, hallo. Hvad laver du? Jamen, jeg er inde med tuneren. Jeg er ved at få tunet. Hvor mange er der dernede? Ingen. Kun også to. Okay, men det er fordi, jeg kunne nemlig godt tænke mig lige at snakke med dig om noget, når du kommer ud af bilfanden. Ja, okay, men jeg... Vi skal lige have det her opgraderet. 2 sekunder. Kan du fortælle mig, hvad en turbo koster? Koster 55.900. Lige ud. Hvad? Lige ud 55.810, men du plejer at sige, at vi skal runde lidt op. Nå, ja. 55.900, okay. Så prøv lige at komme herud. Og de fælge, jeg skal på, de koster 3.300, mener jeg. Så det prøver jeg lige at give til nogen. Så er den til de. Hvad skulle du med her i, Shark? Så er det fælge. De fælge, det er inde i fælge, der hedder motorcykler. Dem der. En tilbage. Dem der. Nej, prøv lige vand. Tilbage. Nej, længere. Tilbage. Dem der. Nej. Dem der. Det er Google der, ja. Ja, dem her. Dem der, ja. Det er, ja, 3.300, det har du ret i. Okay, hvor meget var der tilbage? Før havde jeg 1.400 tilbage fra de andre der, så nu har jeg 2.323. Okay, det beholder du bare. Husk at sætte det i banken. Ja, det gør jeg lige over at gøre. Hej. Hej. Så er der fandme turbo i bæstet. Hvad gør du? 55.000. Den er blevet fed, den der, Mikkel. Ja. Kommer du? Ja, mig? Mm. Hej, Luna, din lækkervisken. Hallo? Kan du høre hende? Nej, Luna, jeg tror, det er fordi, du skal ind og lege med de der indstillinger et eller andet sted ind i. Hvis du har sådan nogle klemmer på vorderne der, så skulle du lige fjerne dem. Ej, det er i orden, fordi vi laver bare tegnsprog. Goddag. Jeg er lige kommet til landet her. Hvad hedder I? Det er Luna, Shaik og Kasper. Ej, hvor hun lækker! Hun er dejlig. Hey, Luna, skal vi så ikke lige at tage på date, eller hvad? Jallo. Hej, far. Hvor langt er du? Jamen, jeg skulle lige sige hej til Luna, men hun har sådan et problem med, at hun ikke kan snakke. Nå, nu så er det lige meget. Så må jeg bare vente. Nej, hvad er det, du vil? Det var, jeg skulle lige snakke med dig med bilshow. Nå, okay. Vi mødes lige her ved græsen lige om lidt. Hvad er du kørt, Kæffen? Jeg skulle dreje her, mand. Hvordan er du kører? Du bremser bare midt i det hele. Prøv lige se de her fælge. Jeg... Er de ikke fucking fede? De er godt nok gule. Der er fucking grønt. Der var grønt, din nar. Nej. Sorry. Nej, hvad laver du, mand? Hvad laver du? Jeg prøver at køre udenom dig, fordi du er grønt, og så bliver du gul. Jeg valgte den forkerte. Du ved godt, der når man sidder og trykker, og så registrerer den ikke, at man trykker én gang. Jeg skal nok betale, hvis det er, Stefan. Nej, det ved jeg godt. Det gør du jo ikke alligevel. Jo, jeg gør, ja. Nej, det var tæt, jeg tænkte på. Så kommer der fanden ned med action. Det kan jeg godt fortælle jer.
Hej Luna. Jeg har problemer med min øresnegl, så det var derfor jeg ikke kunne høre jer. Jamen jeg havde det samme problem, da jeg kom til byen. Nå, jeg skulle ind og pille ved alle de der indstillinger igen. Ja, det skulle jeg også. Det skulle Scarlett også. Nå. Og Kasper skulle også. Så er jeg ikke. Nå, okay. Nå, jamen det var da bare lige det. Synes du ikke den er fed, den her? Prøv at se de fælge. Den er mega fed. Og jeg får smidt turbo i hende. Skal du have den med til eventet? Ja, det tænker jeg. Må man have motorcykler med? Ja. Ja, det må man gerne. Det må man gerne, ja. Ja, for jeg har ikke rigtig sådan nogen dragbiler. Motorcykel, den kan man da også gøre det. Ja. Det var det. Ja, jamen så vil jeg da over tage en bil ud, så. Ja, det er i orden, Luna. Vi ses. Smukke. Hej, hej. Og så birdie bird. Hvad så, Shaggy Moose? Er vi klar til event, gutter? Ja. Jo, er der event nu? Ja. Hvor hun er, jeg skal skynde mig ind. Vi skal lave et dragræs. Dragræs? Hvor er I henne, gutter? Garagen. Karakken, okay. Væggen. Bliv bla bla. Hvor er det, man laver sine shortcuts? Altså settings. De der... Settings og så key bindings. Åh, så skal jeg ind i selve... Eller hvad? Nej, det skal jeg ikke. Og når online, ikke? Kan I tage online? Er det ikke sådan? Nej, det er det. Er du klar til at tabe til din flat? Tror du, jeg taber? Ja. Ja, lige jeg ved... vi skal væde noget. Jamen, jeg ved faktisk ikke, om jeg skal køre. Jeg skal bare starte det. Nej, hold nu op. Du skal da køre. Det vil jeg også gerne. Hvad væder vi? Har du en idé? Nej, det har jeg faktisk. Din søster? Min søster? Ej, det var gas. Det var ikke sjovt. Ej, det var for sjovt. Det var gas. Det var ikke. Det var jo slet ikke sjovt, Jack. Det var slet ikke i nærheden af det. Undskyld. Jeg beklager. Det var du undskyld. Det er godt igen. Nu er det godt igen. Nu er alt godt igen. Nu er vi alle glade. Okay, godt. Har du set, jeg ville faktisk gerne have sådan en tatovering ligesom Hitman. Du ved det der i nakken. Men det kom til at se sådan her ud i stedet for. Og jeg ved ikke, det blev ikke... Det blev sgu ikke så godt. Det ligner sådan en, du ved, der er på varerne, du ved. Jamen, det var også det, der var meningen. Det var meningen, det skulle være en stregkode. Den skulle bare ikke være så stor. Jeg synes, at du skal få tatoveret et portræt af mig på din anden arm der. Den anden arm. Eller den tredje. Hej. Skal I være med til event? Gutter og gutinde. Ja da. Ja. Så stiller jeg derhen. Jeg har stadig mit med. Hvad sker der? Han kørte mig ned! Au da! Jeg tror det lugter noget forsikring her! Skal jeg ringe til advokat? Skal jeg ringe til advokat? Det er næsten færdig! Jamen det går faktisk! Det går! Jack, politimanden, han gav mig en bøde på 1.500 uden nogen grund! Uden grund! Politimand! Ham her slår mig! Jeg vil godt melde ham for vold! Vi kører indtil der ikke er flere. Så det starter med, at der bliver kørt en runde. Taberen af den skal køre hen i en række, vi laver. Jeg ved ikke, hvem der var med til den sidste drag race. Det ved jeg, du var i hvert fald. Jeg var. Jack var. Jeg ved godt, hvilken række jeg mener. Der er en taber og en vinder række. Og alle dem, der går videre, de skal selvfølgelig bare blive holdende. Og så dem der taber skal selvfølgelig køre igen. Yeah. I don't start a step, I'ma run to the light. You don't wanna step to the king, cause I might take you up on the